Vi laver en test af vores BCI-system, en brugstest, en kontrolleret brugstest, hvor Mathias han sidder med elektroden på hovedet og kigger på SSVP-bordet, og så prøver jeg at sige til Mathias, hvilken retning han skal køre med robotten, og så prøver vi at se, hvad der sker. Mathias, kør lidt frem. Drej til højre. Ja, og så kør lidt frem. Stop, stop, stop. Ja. Og drej til venstre. Det ser fint ud. Stop. Ja. Kør lidt frem. Stop, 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 stop. Ja, okay. Du kører lige ind i stolen der, men drej lidt til venstre. Ja, den sidder fast i stolen. Du prøver at dreje til højre. Kan du rulle stolen lidt, så du lige giver robotten lidt plads? Ja, det kan også gøre sådan. Ja, det er fint. Bare drej til højre. Det var til venstre, Tim. Til højre. Sådan. Yes. Og bare kør lige ud. Stop. Ja, ja, det er fint. Det er fancy. Det hele virker. Tak.